Mille! Vi skal grille i dag. Men vi starter selvfølgelig altid lige inden for køkkenet, fordi den dejlige sommervejr har vi. Det er den 14. juli, og prøv lige at se, fantastisk dejlig dansk sommervejr, vi har. Vi har købt en grill, så vi skal ikke ud i mors kolonihave mere. Så slipper vi for det. Så vi skal i gang med at grille lidt og lave lidt sjov. Og hvad skal vi grille i dag? Vi skal faktisk lave en lille, det her det er bare en lille hapser. Fantastisk. Have et Viagra, spis 20, og du får en dejlig aften. Dem skal vi grille. Viser et lille, nemt lille trick til, hvis man ikke har en østerskniv, hvordan det er nemt at åbne sådan en basse. Men inden vi går i gang med det, så kan man jo grille på mange måder. Man kan lave østers Rockefeller for eksempel, eller jamen, altså, det har vi jo lavet, det kan I hoppe ind og kigge. Men så laver vi sådan lidt en fræk, og nu kommer jeg jo til tidligere i dag at kalde det for en gratinade. Det er et klamt ord. Det eksisterer ikke. En gratinering. Lad os kalde det det. Det er det, det er. Så inden vi lige går ud og tænder op i grillen, så forbereder vi lige det her drys her, vi skal på. Og det er sådan lidt, det er lidt et experimentos, men jeg tror sgu, det bliver meget godt vildt. Parmigiano og, hvad hedder det, Reggiano. Og så river man lige lidt parmesan også dernede. Ja, det bliver godt, det er vildt. Bare lige sådan der. I dag der går vi morterstilen. Sumac, det hemmelige krydderi, som ikke særlig mange bruger, men som alle burde bruge. Så skal vi have en lille smule smør. Og jeg tænker, at det her, det kan man nok godt lave i en blender, hvis man gerne vil det. Bare lige en lille klatres. Sort pfeffer. En lille drys. Skal vi have noget citronskal fra en økologisk citron. Og saften fra en halv citron. Sådan der. En lille smule olie. Og så tager vi lige her til sidst. Tabasco. Og der må godt lige komme lidt i. Den må godt være. Den må godt blive lidt. Så skal vi have lidt persille i. Jeg tror, den bliver god, den her. Den bliver lidt pervers. Sådan der. River vi bare lige lidt her. Sådan frisk der, og så skal vi i gang med at morte. Og så smadrer vi bare det her fuldstændig, så det sådan rigtig bliver en nogenlunde homogen masse. Det skal ikke være sådan, den er fuldstændig overdryppet ind i alt muligt, ja, det giver vi ikke. Den skal ikke være fedt i den, den skal bare lige her, sådan her, lige jam, nam, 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 nam. Hvor er det lækkert. Det er allerede fucking lækkert. Så, det var nemt. Pesto. Tager vi pesto. Tager vi vores fire østers her, vi tager vores majnums og ej at glemme vores klassik. Og bevæger os udenfor. Hold kæft den overgang, hvis du lige har fulgt med der, hva'? Og så skal vi simpelthen bare have tændt op i det her svin. Køb på DBA. Første gang vi prøver den. Kraftedeme godt nok stærkt. Tænder vi lige op her. Ja. Simpelthen helt. Ej, for satan vildt. Luk kameraet, den skal da lige gøres ren. Føj for helvede. Må man tegne på tapetet? Må man vaske sig med sutter? Det er jo, hvad hedder det, smagen. Det skal man aldrig glemme, når man griller. Man skal altid lade tingene sidde på. Fordi det er det, der giver smag. Der er ild hernede, det er jo godt. Det kan vi godt lide at se. Så, vildt. Så skal bare med at få numsen på at give led. Så er den ren. Ja, den er ren nu. Ja, det dufter. Den skal ikke være så sart. Vi er alt for sarte. Tror du, hvor hurtigt det gik fra 0 til 100? Ja, sådan her. Fire. Lukker vi den lige vildt, så skal vi have fuld skrald på, inden vi gør noget som helst. Så venter vi lige vildt. Vi holder lige en lille break. Point break, mens den her den skal være fucking varm. 200 grader minimum. Sluk! Så er den varm. Så gør man simpelthen det, fordi man kan jo godt, hvis man har en østerskniv og er til det, eller kan finde ud af det, så kan man jo åbne dem og smide dem ind og komme derpå. Men et lille fif her, det er simpelthen, smide dem ind, som de er her hele år. Eller på grillen, hold kæft, man. Ej, blæser, man. Sådan her, og så lukker man. Man skal ikke give dem for lang tid. Man skal ikke give dem for lang tid, fordi at, hvis de får for lang tid, så ligesom en musling, så begynder de at koge ind kødet mindre. Men når man lige lader dem stå bare lige et par minutter, så kan man se, at de begynder sådan at skumme lidt i kanten, og så kan man faktisk med kniven, det viser jeg, lige tage, bare lige låget af. Det er fordi, en østers har, lad os lige snakke om det hurtigt, en østers har jo en lukkemuskel, ligesom en musling. Og når den bliver varm, så bliver den blød. Det er ligesom, når man sidder i en sauna, så skal man ikke slå en brud. Hvad hedder det? Så er det nemmere lige at knække den op, når den er knurret bag. Så kigger vi lige til dem vildt. Der er ikke sket noget endnu. Hold kæft, Carsten, ligger du der, mand? Nu kan man høre ASMR. Fuck den vind. At det syder lidt herinde, og det er fordi, nu begynder de at smide lidt vand. Lad os lige prøve at kigge. Der er stadig ikke sket en skive. De begynder sådan lidt og roligt at åbne sig, så kan man se det med det samme. Skal lige have lidt par minutter. Skal man huske på, at skallen den bliver pikke varm. Det er et ord, man ikke må sige på tv. Godt, det ikke er tv. Bare YouTube.
Så kan vi jo lige, mens vi står her, synes I, det er noget fedt content, vi laver? Ikke lige den her video, det bliver noget værd lort. Men ellers alt det andet, så kan I jo lige klikke på subscribe-button. Det er trods alt den eneste måde, I kan vise os på, at vi skal fortsætte med det her. Ellers så lukker vi ikke i chefen. Nej. Nej, vi har sgu ikke andet at give os til vildt. Vi vil lave en konkurrence, mens vi står her og griller. Et eller andet kode. Vi kan lave sådan en, vi kan lave en Janni Ræ-konkurrence. Vind en helikoptertur, hvor jeg er med i helikopteren. Jeg skal være med. Har du set de reklamer med hende? Det er sådan noget, hun har købt et casino, og så kan man vinde en tur. Så kan man vinde en helikoptertur, men præmissen er, at Janni Ræ skal med. Og det er sådan lidt sådan, det, man vinder. Men man vil hellere bare have en helikoptertur sammen med sin mor eller et eller andet. Nordic-klippet. Vi skal ikke lave en konkurrence. Konkurrence er det ydt. Det er 2021. Time is money. Så, prøv at se her. Filmer du? Prøv at se det her. Der har vi allerede den første. Så begynder den stille og roligt at åbne sig, så kan man simpelthen bare lige tage den over her. Og så prøv at se her vildt. Så kører man bare lige på overskallen, sådan der, og knækker op. Ej, prøv at se her. Fantastisk, mand. Og det her, ikke? Og hvis I spørger mig, det her, ej, hvor det blæser. Bedste måde at spise en østers på, hvor den lige er lidt varm rundt i kanten. Stadig sådan en lille smule mør indeni, og så kan man lige have lidt vand fra, og så ellers så er det selvfølgelig lidt varm. Så tager man den simpelthen bare. Hvis man gør det her rå, som den er, det er fantastisk. Og prøv at se der, nu kommer de stille og roligt. Prøv at se, den her den er bare åbnet op en lille smule. Så er det simpelthen for sandt de varme, de her skaller. Kører på kanten, bræk af for sandt de varme, de her skaller. Bræk op der, bummelum, bummelum. Så behøver man slet ikke investere i en østerskniv. Sådan der. Hvor lækkert, ikke? Prøv at se, så tager vi simpelthen den her. Gider vi ikke vente på dem der. Så tager vi lige den her gode gratinade, vi har kommet på her. Det er lækkert, det er vildt. Der er mange, der sådan sidder og tænker sådan, hold kæft. Så de to, der lige kan få lov til at passe sig selv. Så ser om I kan sætte skålen sådan det ikke. Nu er alt det her juicy juice, det skal helst ikke glide ud. Nu skal det ligge dernede i. Nu er de her lige oppe ved at være der. Fuck, jeg hader Danmark. Eller ikke Danmark sådan, men jeg hader dansk vejr. Juli måned, mand. Man skulle sidde ude på en sejlbåd lige nu. Godt, man ikke gjorde det, så var man da drukket. Vi løber bare de to, jeg giver ikke på de andre. Jeg går ind. Det blæser. Det blæser! Ja, de skal så bare lige have et par minutter, indtil det sådan er lige osten, den lige får lov til lige at smøre, lige får lov til at arbejde, og man lige kan få lov til lige at rykke det. The one and only Royal Copenhagen. Ej, prøv at se det der vildt. Det er lækkert, mand. Persille østers. Kraftigt, men ikke står jeg ude mere nu. Au. Prøv at se her, vildt. Hold kæft, det tog jo ikke engang 5 minutter, hvis man har tændt grillen op til at starte med. Ikke? Prøv at se her, så har vi altså 2. Østers, det er sgu bare min. Det blev sådan en ting, jeg godt kan lide. Sådan en lille snack, får man gæster på besøg. Så siger man bare, hvad skal vi lige grille en østers? Jeg spiser dem ikke endnu. Jeg kigger lige på dem, fordi de er brandvarme. De er møgvarme. Skal vi prøve at smage på dem? Ja! Så lige lidt smør og lidt persille. Man kan også smide lidt hvidløg i, hvis man har lyst. Ej, den er simpelthen brændt varm. Jeg gør det ikke. Nej, det kan du godt. Jeg gør det ikke. Gør det på video. Frisk citron. Det hele, det spiller. Man kan gøre det på mange måder. Man kan bare... Altså et eller andet sted, så synes jeg faktisk, østersen er bedst, når den bare lige... Hvis den lige får tur ud på grillen, og så åbner den, og så serverer den. Fordi den får lige lidt struktur, så man lige kan bide i den. Men så samtidig, så er det bare en oplevelse. Der er aldrig nogensinde for andre steder. Godt at bruge lidt mindre persille. Men altså, jeg ser den her, den er god. Der ligger lidt smør og sådan noget i. Og så prøver jeg ud af den anden der. Prøv at se det her. Så står jeg her. Det er en sommerøsters, men du får ikke nogen dag. Du får de der to, der ligger derude og brænder. Så fik vi lavet en sommerøsters, og så... Vi gør godt grillen ren til den næste film, vi skal lave her lige om lidt, som kommer i næste uge. Ah, ja tak. Kan vi lige, vi slutter lige af, fordi der er ikke nogen, der skal gå ked af det hjem. Prøv at se den her, nu er den også stået der. Hold kæft, den er flot, mand. Til
det med, at vi altid gemmer ting, pakker ting ind og sådan noget. Det her. Prøv at se, det kan ligne to forskellige ting. Det er lige en løsning, så kan det ligne noget, jeg ikke siger højt. Og den skal bare ind i munden. Simpelthen. Tag den vildt, så bare døb. Og skyld. Flashbacks. Ja. Den er varm, eller hvad? Nej, rigtig lækker. Ja, det er the orange feeling. Ja, det er netop beskrevet i sådan en. Også fordi den er lidt varm, ikke? Ja, så tror jeg, hvis det var det for i dag.